Dumme røvhul. Dumme røvhul. Hvad sagde du? Det er et røvhul. Røvhul. Er det en røv, eller er det et ansigt, du har i hovedet? Hvad sagde du? Ikke noget. Noget vits? Ja. Sandwich. Hvad er 3 plus 3? Ja, det kommer på, hvordan vi ser på det. Det kan ikke være tallet 6. Eller 6. Ej! Fy! Prøv at spørge ham nu. Hvad hedder det? Prøv at spørge, hvad laver om natten. Hvad laver du om natten? Gør du pæk? Nej, fy! Okay, vi prøver igen. Okay, fortæl mig så den vits. Det har jeg glemt. Jo. Hvorfor har pingvinerne sådan en flad tissemand? Det ved jeg ikke. Det er fordi det er så koldt. Far? Ja. Fortæl en vits. Okay. Hvorfor er bilerne... Hvorfor kører Aarhus i grønne biler? Det ved jeg ikke. De røde ikke modne. Forkert. Hvorfor kører de i røde biler? Hvorfor kører de i grønne biler i Norge? Jeg ved ikke. Fordi... glemt det. Okay. Det er omvendt. Hvorfor kører de i røde biler i Norge? Jeg ved ikke. Fordi de grønne er ikke modne endnu. Hvad sagde du? Kan du sang? Ja, jeg kan en. Nej. Ja, nu synger jeg en sang. Jeg er en glad lille cowboy, og du er tyk og fed. Hvad sagde du? Nej, det er min fejl. Kæmpe klatter. Siger det igen. Du kan ikke tage på din mor, vel? Vil du vide, hvad jeg har med benene? Nej, helst ikke. Et legetøj. Prøv at stille ham et spørgsmål. Okay. Hvad er det, der er hvid på den ene side, brun på den anden side, og så skal vende med vandet med 100 km i timen? Ja, det er en chokoladekiks, som vi bruger på højdesmuser. Korrekt. Ja, 1-0 til OB. OB? En OB-fan? Ja. Puh. Det er en dyllerører. Ærekørt. Grønskålen. Hvad kaldte du mig? Skal jeg lege med dit hul? Det er min pæk. Undskyld, det er sjovt. Vi prøver igen. Hvorfor vokser der ikke blomster fra rundtårn, far? Det er bare for at springe ud. Pokkers også. Nå. Hvad er det, vi kigger på nu? Er det fjernsyn eller computer? Jeg tror, det er computer. Det er computer. Spade. Skål. Man skal ikke sige skål til en spade, når man selv bruger et redskabsskur. Det gør jeg heller ikke. Jeg prøver på en pornoklinik. Nå, vi prøver igen. Du skal ikke have hænderne dernede. Jeg bestemmer selv, hvad jeg vil. Og så vil jeg spille pæk lige nu. Så vil jeg spille pæk. Så er det igen for fanden. Sig nu, han skal ikke spille pæk. Vil jeg spille pæk nu? Det gør jeg heller ikke. Den klør. Hvad klør? Pækken. Jeg tror, det er, der klør. Røvhullet. Din gris. Du kan selv være en gris. Dit svin.
Okay, vi skal se. Hvad er det der er rundt? Vi får forfra. To vindruer og en agurk. Det er en tissemand. Hvad skal du spørge ham om nu? Jeg har en god en. Hvorfor tager de hvide med i ørkenen? Det er for at holde vinduet ned, hvis det bliver varmt. Korrekt. Vil du have min vits? Ja. Så var en dromedar og en tank, der var ude at gå i ørkenen. Så siger tanken til kamelen, hvorfor har du brysterne på ryggen? Så siger tanken, så siger tanken, forfra. Så hvad siger kamelen? Jeg har brysterne på ryggen. Så siger tanken, du har sgu ned og snakke, jeg fik den i panden. Ej. Du skal ikke være sjov nu. Dumme dyr. Dumme dyr. Æblekat. Hvis der er nogen, der er en æblekat, så er det dig. Au! Vil du i seng klokken 7? Nej. Hvornår er du så i seng? Jeg var set klokken 6. Det var tidligt. Ej, det klør. Hvor klør det? Det vil du gerne vide. Ja, så jeg kan klø dig. Flyt den finger. Skal jeg flytte mine dyner? Hvad er i fjernsynet? Håndbold og porno. Porno? Hvor? Det er der nu. Vi skal tage min diller frem. Det er en skrig, ikke skat? Far, der spreder benene. Og hvad så? Hvad laver du nu? Ingenting. Så en diller. Sidder du og rumle skider, mens jeg rører dig? Ja. Gris. Så gris, det var ikke mig, der slog den. Det var dig, dit ting. Nå, forfra. Hvor skal du hen i morgen? I biffen. Så skal du sidde allerførst, som skal kysse. Kysse. Der er altså andre folk i biografen her. Ja. For os. Ja, men der er mørkt, så de kan ikke se noget. Så kan du sådan ligge derovre og spille pik. Ej! Og sove og knække. Ej! Dumme dyr. Ret til at sætte her, svin. Hvorfor glor du på mig? Fordi du ligner en æbekat. Æbekat? Kraftedeme. Hvad er det? Det er min diller. Leg med den. Du skal ikke slå den. Den har ikke gjort dig noget. Æbekat. Prøver du bøvs? Ja. Dumme fod. Gris! Svin! Sødt svin! Det er dig, der bøvser, ikke mig. Ved du hvad jeg kan? Nej. Jeg kan brutal. Må jeg? Hej. Jeg hedder Otto. Eller hvad fanden jeg hedder. Kan du se det nu?